Godmorgen! Det er en hel måned siden, I har hørt fra mig sidst, og jeg har simpelthen haft brug for bare lige at tage en fuldstændig time-out. Jeg har ikke været på Instagram, YouTube, TikTok eller nogen som helst former for sociale medier i en hel måned, og det havde jeg brug for, fordi at jeg var et sted, hvor at jeg ikke havde det særlig godt. Børnene og jeg er jo lige flyttet til Danmark alene, uden Emil. Han bor stadigvæk nede i Paris i vores lejlighed. Og selvom at det var en fælles beslutning at flytte fra hinanden, som sådan, vi jo ikke er gået fra hinanden, men vi bor bare hver for sig lige i øjeblikket, fordi at Emil han skal til OL, og fordi at børnene havde brug for at komme til Danmark. Deres skole i Frankrig det gik ikke så godt. Så derfor så havde vi brug for, at de rykkede til Danmark nu, og derfor så gjorde jeg det sammen med børnene. Hele den proces med at flytte fra et land til et andet land med tre børn, og jeg har brugt al min energi på at sørge for, at de kom godt ind i en ny skole, at Alice hun blev startet op i en vuggestue, at vi fandt en lejlighed, og at vi fik købt alle de møbler, der skulle købes, fordi vi havde jo ingenting, da vi kom til Danmark. Og fritidsinteresser og sørge for, at de fik lejeaftaler og det hele. Og i den proces, som er gået over alle forventninger, det er gået rigtig, rigtig godt. Men i mellemtiden, der havde jeg sådan set lidt glemt, hvordan jeg egentlig selv havde det lidt. Og i den måned har jeg også selvfølgelig brugt på at få det bedre, og det har jeg. Der er sket rigtig, rigtig mange gode ting for mig og for os som familie. Jeg er blandt andet startet til tennis, noget som jeg jo virkelig elsker, som I, hvis I har fulgt med længe, så ved I jo godt, at jeg er fuldstændig besat af tennis. Nu er jeg begyndt at spille det selv, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Amelie er også startet til tennis. Nicolas' Fortnite-karriere, den kører bare derudad, og han stiger i ranking, og det kører så godt. Og Alice blev rigtig glad for sin vuggestue. Vi har også fået et ekstra lille familiemedlem. Hun er en lille dværghamster og hedder Lulu. Og det er en, Amelie har købt for sin egen penge, og hun er simpelthen bare så cute. Hun er mega tam. Amelie, hun sørger for at give hende mad og vand hver anden dag, skal hun have mad og vand. Og skifter hendes bur en gang om ugen, og hun er rigtig god til at lege med hende hver eneste dag og sådan noget. Så vi er lige blevet en lille dværghamsterier. Der er sket rigtig, rigtig mange ting. Jeg har selvfølgelig også brugt den her måned på at reflektere over hele det her YouTube, TikTok og Instagram-univers, som jeg har fået skabt. Og jeg har absolut lyst til at fortsætte, så det gør jeg. Men det kommer til at ændre sig en lille bitte smule, fordi at jeg bliver bare nødt til at erkende, at jeg kan ikke på nuværende tidspunkt uploade YouTube 2 gange om ugen. Fordi det, der sker, det er, at så har jeg ikke rigtig tid til så meget andet. Og faktisk er jeg begyndt at undervise i fransk på en skole her i nærheden, og det er jeg rigtig glad for. De ringede til mig og sagde, hey, jeg kan se, du bor her. Kunne du tænke dig at hjælpe til hos os? Og det ville jeg selvfølgelig gerne, fordi at, det havde jeg tid til. Men det gør så også, at jeg ikke har tid til så meget andet. Det, der så skal ske nu, det er, at jeg kommer til at uploade til YouTube hver søndag. Det kommer kun til at være hver søndag. Og det er jeg selvfølgelig lidt nedtur over, fordi jeg synes faktisk, det er meget fedt at gøre det 2 gange om ugen. Men jeg har ikke tid, og jeg bliver nødt til at erkende, at for at kunne gøre det godt, og for at kunne være sikker på, at der kommer noget hver eneste gang, så bliver jeg nødt til at skalere det ned til 1 gang om ugen. Så det kommer hver søndag. Men det er jo selvfølgelig kun en periode. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at sætte det op til både onsdag og søndag igen på et andet tidspunkt, eller om det bare forbliver hver søndag fremover. Det kan godt være, det gør det, og det er også okay. Men det ser vi. Men for nu i hvert fald, så er det kun hver søndag. Til gengæld kommer jeg så til at genoptage min TikTok, som jo har ligget stillet i super, super lang tid. Jeg håber, at I vil gå ind og give det lidt likes, så vi kan få algoritmen i gang igen, sådan så at den ikke bliver ved med at være fuldstændig død. Fordi den kanal, min TikTok-kanal, den er jo ved at være helt færdig. Fordi jeg ikke har brugt den så lang tid. Det samme med min Instagram, der kommer jeg også til at poste i hvert fald 3-4 gange om ugen. Ikke hver dag, fordi det har jeg ikke. Det tror jeg ikke nødvendigvis er den smarteste der. Men i hvert fald 3-4 gange om ugen. Så den kommer også til at have brug for lidt kærlighed fra jer, fordi I er simpelthen bare fantastiske. Og jeg er enormt glad for jer, som har lyst til at være her stadigvæk. Også selvom at jeg har haft en måned, hvor at jeg ikke rigtig har postet noget. Eller hvor jeg slet ikke har postet noget og slet ikke været på. Jeg har ikke været på besked, jeg har ikke gjort noget som helst. Det gør jeg fra nu af. Men i dag er det godt nok onsdag, når den her video kommer ud. Men fremover vil der kun være på søndag. Og der skal nok komme en på søndag også. Så den her uge er det faktisk 2 gange om ugen. Men jeg har savnet jer helt vildt.
Og de første 14 dage, der var det rart ikke at skulle tænke på andet end bare at være mig og være i den, du ved, tage mig mine børn og alle de der ting. Men så begyndte jeg bare virkelig at savne jer og savne alt det her YouTube og alle jeres søde beskeder og likes og hele baduljen. Så jeg er rigtig, rigtig glad for at være tilbage, og jeg er rigtig glad for, at jeg håber jo, at der er nogen, der gider at se den her video. Også selvom det er bare sådan en kedelig snakkevideo i dag, men jeg synes bare, at jeg har skyldt jer lidt en forklaring på, hvad det er, der har foregået, og en forklaring på, hvad der skal ske fremover. Tusind tak, fordi at I stadig er her, og tak, fordi at I ser med, og jeg håber, at I vil følge med fremover. Hej hej!